Ja. Og alle kan høre, hvad vi siger nu. Ejo. Okay. Er mig der død? Nå, nok fordi vi ikke gav gang med noget. Hvad? Men du har da ikke... Er du i gang med en video? Ja. Du kan høre alt, hvad du siger også. Dum, jeg sagde lige foran. Hvad skulle du? Ja, det gjorde lige før. Ja. Du skal være glad for, at jeg ikke er live. Så nok så. Wow. Missekat fuld silver. Nej. Hold da kæft. Nej, jeg har aldrig i livet, mand. Det er jeg også sige nu. Det er missekat fuld silver. Hvad fuck er overhovedet silver, mand? Det er inde der, inde i græssen stadig. Nej, den er gået. Den er hernede, den her. What? Hvordan? Vent, hvad? What? Hvorfor rører den så kort? Au. Ej, kom mit dræb eller dymo. Han efter mig. Hvad? Sorry. Dymo efter mig. Pas på, du dør. Vi skal... Den missekat, den kan bare komme ind til mig. Lav den. Dun. Var det lige det, jeg hørte, mand? Jeg har set ham. Jeg prøver bare at dræbe Elfine. Frankenstein, væk med dig. Hvad hvis jeg siger, at jeg vil dø? Hvad for en Frankenstein? Oh my god, fuck over Frankenstein, ja. Det kan jeg også se, med. Bro, jeg er død. Jeg blev seriøst. Jeg ved ikke engang, hvad der skete på min skærm. Men jeg ved ingenting. Jeg blev fucking destrueret. Theo, hvad laver du? Du teleporter? Hvordan? Du snyder. Theo, du snyder. Theo snyder. Theo, det er snyd. Theo. Theo, det er altså snyd. Hvorfor kan jeg ikke teleport? Theo. Nej, jeg er Primo i stedet. Du dør. Ej, væk. Væk fra puppen. Max ability. Boom, man. Fuck off. Missekatten. Godmorgen. Nej, nej, vi er ved at dø i en kamp. Bum. Ej, Jeg har 500 HP. 500 fucking HP tilbage. Oh my god. Jeg havde 500 HP tilbage. Oh my god, det var så på. Holy shit. ready. Oh man. Ready? Jamen. Ready. 2, 1, det tisser vi på. Du ved godt, der er sådan... Der er flere tusinder, der kommer til at se videoen. Ej. Nej. Ej, jeg glemte ikke, vi var i gang med en video. Men vi har jo slet ikke snakket. Nej, men det er fucking... Der er mange inde der. Hvor? Jamen, inde i midten. Vi skal ned til midten. Nej, jeg tager hjørnet. Okay, hvad står der her? Et eller andet smash nu. Jeg tager midten. Der er nogen heroppe. Nej, det er der ikke. Jeg har lige tjekket. Der er nogen hernede. Der er også mennesker lige her. Bonk. Der er et værste skin i spillet her nu. Det er rigtig værste skin i spillet nu. Hold da Den er lov. Ja! Stop det hele. Jeg lov. Jeg er også lov. Hjælp mig, please. Please. Hvem der er græs? Nej, jeg leger mister. Må du se noget sejt? Bonk. Og skål over. Som du ikke kunne gøre. For du lader mister taber. Au. Det er der gjort sygt ondt. Nej. Du vil ikke komme væk. Ja, hvorfor har han bouncing bullet ham der mongolarm? Jeg er død. Okay, no way, jeg overlever det her.
Er du ikke død? Jeg fik ham fucking! Jeg fik ham fandme! Nej, det var så... Katten er på mig! Fucking missekat. Hvordan døde du aldrig? Du nåede kun... Missekat. Du døde 2 gange, og du fik noget kills. Holy shit. Nej, jeg døde 0 gange. Nej, 1 gang. Du døde 2 gange. 1. Der var 2 skeletbruder. Og så var der 0 sådan nogle stoler. Og det betyder, hvor mange gange du har dræbt nogen. Okay, er du klar? Du bruger jeg, ikke? Her. Men så skal jeg skifte. Nej, du filmer mig ikke. Og så bøvser. Din kæft. Ups. Oh my god, hvad sagde han lige der? Ej, come on. Hvor er det min mikrofon? Sidder det her eller her? Bruh. Nej, jeg ved ikke, hvor den sidder. Jeg tror, den sidder her faktisk. Oppe. Nej, vi skal passe på en, der er kanonen. Okay, hvad hun er. Cookier. Bruh. Ej, men hvad fuck er du nået, mand? Jeg står her lige 30 år for at... kom lige ned til mig, der er 2. Heroppe er der 3. Ja, det er her, hvor jeg mener, jeg skulle da... Ja, og der er ikke 3, der er 2, fordi den ene, den tredje, det er mig. Nej, der er også en af dem, der er mig. Og hun har det præcis det samme skin som mig. Ja. Ja, det er ikke lige meget. Den her person greb. Oh my god, ham der, jeg Det er ikke hader. så tæt på. Nej, jeg står også helt nede i hjørnet af busken. Kan! Nej, det er ikke kan. Det er en anden ting. Jeg ved ikke engang. Det er en ny en. Det er en mus, bro. Hold da kæft! Du blev fandme det var 4.000. 4.000! Jamen, jeg har 4.000 liv tilbage. Nej. Du blev destrueret af den jo. Hold da kæft. Men det næste kan bruge min ability. Kom her. Shadow of the Night, eller fuck det her. Hvad? Hvorfor har hende her så sådan? Jeg står heroppe. Så det er dræbt med alle. Be pulling up like a capybara. Ja, det var meget let. Oh my god, hvad sker? Hvorfor er der 3? Hvorfor står der 3 mennesker sammen op i en busk? Må jeg spørge? 3. Hjælp. 4, 3, 2, 1. Nu kommer jeg ind. What? Jeg går på et fucking skud. Oh my god. Spil lige en gang til. Nu går man jo. Hold da kæft. Jeg vil gerne se, hvem jeg er. Prøv at se, hvem jeg lige skal bruge. Jeg bruger verdens bedste lige nu. Og det er... Hvor er han nu? Ja. Man kan få et skin til. Hvad fanden? Ready. Jeg skal lige have et skin på. Hold da kæft, jeg har mange skins samlet. Jeg har 3 skins. Nej, den der har jeg ikke. Nå, den der har jeg ikke. Kom nu bare. Okay, jeg kommer. Nej. Nu har jeg sigtet til. Den her. For han skal super meget tæt på, og så kan han bruge sin ability, så man skyder endnu mere næsten. Men så skal du også bare hen og hente din klo igen. Nej, man kan bare trække den tilbage, mens han... Ja. Så er den hiv tilbage, så får du den, så kan du bare bruge den igen. Det kan du bare gøre igen og igen. Du skal bare vente i noget tid. Du behøver ikke engang dræbe nogen for, for den der ability der, til at hive den tilbage op. Okay, du tager den her, og jeg tager op. Hallo, er der nogen, der tørrer mig? Bonk! Ha! Ham der er mig så tæt. Han blev lort, det der, man. Hold da ikke.
hvert fald endnu en af de der energis der. Der er flere energis, og du går bare på alle. Nej, Cola her med 7 energis. Ja, jeg fik ham! Lige svin. Prøv lige at komme her. Jeg kan ikke nå den, hvor der. Sådan der. Ej, jeg håber også Vent, kan jeg lige snakke om det? Hold da kæft. Jeg bruger min ability-program her. Oh shit, løb. Bare blive så kan jeg få sådan noget. Nej, det kan han ikke, så kan man se det. Jeg ved ikke, han holder ikke. Ja, det er. Vi går på. Jeg brugte er bedre. Nej. Jeg er død. Nej. Hurtigt, løb. Hvorfor er der så mange, og de er ikke engang på hold, og de dræber ikke engang i fucking. Wow! Hvad er det? De er teammates eller sådan noget, mand. Og de er ikke engang på hold, jo. Spil igen. Ej, jeg klarer en masse crystals. Du er dum. Det eneste, du gør, det er at gå ud, ind igen, med det samme skin. Du behøver ikke, mand. Jeg har klaret så mange fucking quests, og jeg lavede det. Jeg får en legendary. Normalt taler jeg engelsk. Normalt taler jeg engelsk. På min YouTube, mener jeg. Men det er fordi, du kan ikke forstå engelsk. Jeg tager op. Okay, jeg tager... For jeg ved, der er altid nogen, der spawner heroppe. Okay, så tager jeg... Ja, du tager den der, og jeg tager den. Nå, tror der er nogen. Der er nogen. Nej, ikke. Ikke Fury. Dø. Ej, han er low. Jeg kan ikke engang se, hvad der sker hernede. Nej, gå væk. Jeg er ved at dø til ham der. Nej. Det var noget værste skin i spillet. Nej. Han er en nemmere. Nej, ham der, han er ikke nemmere greb. Ham der er helt nede. Nej, han er faktisk ret. Bro, jeg lort jo. Hold da kæft, jeg ramte ikke en skid der. Men han nogle gange... Okay, kom. Au. Så får du boost. Au. Og nu er det... Nej, jeg dør. Au. Wow, for helvede der. Au for næst, mand. Nej, jeg kan ikke for helvede der også, mand. Nej. Jeg bliver... Nej, dø. Han har brugt sin ability. Jeg har 700. Nej, okay, det kan jeg også se. Jeg skal ikke det mig. Hvorfor sidder... Hvad sker der? Hvorfor... Ej, mit spil fucking står i stå. Stille. Pas på. Stop med at skyde. Du dør. Hvis du dør lige om lidt, så er du seriøst dum. Han har 11, han kan one-shot dig med en af hans skud. Okay, kom, vi dræber hende. Nej, det gør vi. Vi dræber hende. Hvad sagde du lige til mig? Okay, jeg blev lige kastet til Shadow Cyrus til den her, det her hun lavede på mig. Hun lavede den her. Okay, kom, vi skal game mode igen. Hun slettede mig for... Jeg gider ikke snart. Hvorfor går du ud hele tiden? Jeg er ret dum. Du er dum, jo. Hvorfor går du ud, knækbrød, hele tiden? Du kan ikke gå fucking ud. Jeg er vist slået i den sidste. Hold da kæft. Men den der mus, den var godt nok med selv før. Mus, hvad mener du? What the fuck er det for et skin? Du har jo flere af de der... Hvorfor hvad? Han går baglæns. Han moonwalkede, jeg lyver ikke. Jeg gik fremad, han begyndte bare at moonwalk. Nej. Hvad er det, der sker her? Jeg dør. Han fucking moonwalker. Ja, jeg dør. Heldigvis ikke. Ham her. Jeg er nede på 3. Mit skin fucking moonwalker. Ingen er løgn. Hvordan rykker du dig lige så hurtigt? Sådan her. Jeg lavede lige 360. 360. Og jeg er ved at Oh shit, not good. Hvad laver? Hvad? Fuck! Spil Mongolio.
Mesterspil mongol. Mesterspil, der er mongol. Oha, man. Holy shit. What the fuck? Okay, kom, hvis der smadrer indåndingen. Jeg smadrer indåndingen. Jeg er død. Jeg er død. Jeg er officielt død, fordi mit fucking spil lagger. Du er også død. Du havde 10 HP tilbage. Du havde fucking 10 HP tilbage. Hvordan? Du havde 10 HP tilbage, og så fik du 72. Hvordan? Theo er officielt hacker. Hvad? No way, det der. Han har 0 HP. Wow, det er lige så flot, Theo. Han Skynd dig der. Jeg destruerer. What? 5 kills? Hvorfor ikke? Du har stjålet alle mine fucking kills, jeg siger dig. Jeg fucking gør så mange mennesker så fucking low. Og du har bare stjålet dem lige inden. Så de er kommet ned på 0 HP. Holy fuck, man. Lad dog lige være med at kalde mig hacker. Du overlevede med fucking 9 eller 10 HP. Really? Hvordan kunne jeg overleve med 10 HP? Hvordan fanden kunne du stjæle alle mine 5 kills, mand? Jeg har gjort dem alle sammen nu. Hold da kæft. Nu skriver jeg ikke noget ned i kommentarfeltet, hvor der står ja, vi havde Theo, han er så irriterende pis. Ja. Fordi Det skal jo ikke snart til at smide videoen af. Ej, du har jo slet ikke filmet. Jo, jeg sidder og filmer det nu, det kan man se. Jeg sidder og filmer ud af hver dag. 17 minutter nu. Der står selv en timer her, den lægger ned. Okay. Ja, midten. Hold da kæft, okay, du skal aldrig gå ind på midten. Og så kød. Du er død allerede. Pas på TNT-manden, han stotter. Han kan stumme dig. What the fuck? Han stotter bare med en af de der skud der. Gå væk. Gå væk, inden du bliver stottet. Han skadede mig 3000. Now. Det er meget. Så han skadede mig fucking 3000. Den har 16. Eller 60 HP tilbage. 16 eller sådan noget. Han stunner. What? Ja, det er rigtigt. Og jeg er død. No way. Nej, hvad er det der for noget? Hvorfor kan han få mig til at stå stille i 20 minutter? Det der, det skulle da mere OP. Det er min super ability. Fuck er det for noget? Nu trykker jeg i mine øjne. Okay. Har meget lige glad. Ej, jeg fik mit ene øje ud. Nu se. Så er du blind. Wow. Jeg kunne godt bare have lige præcis. Du har været død, hvis du har presset dit ene øje ud. Og hvad fuck er det for noget lort, det skin, du har hvor jo? Der er nogen lidt den vej, jeg kigger. Ja. Jeg skader lidt. Hold da kæft, du skader lidt, sgu da. Du skader ikke engang 100 jo. Ja, jeg skulle ikke engang nok for det. Oh my godness. Ham der, han var meget dum. Det var dumt, da jeg brugte sin ability der, mand. Ja, det var det. Nej. Jeg er low. Jeg er virkelig hvad fuck er det for noget pis, mand? Jeg er virkelig low lige nu. Du hvad, jeg skal vinde med, jeg ved ikke hvad for nogle spillere. De er de eneste, der fucking... Væk med dig. Wow. Hvis jeg ikke havde fundet det på før, så havde jeg 100% været død. Min hjerne sagde slet ikke til mig 20 minutter før, at væk med mig. Fordi du er død. Vil du høre noget? Ja. Alle de eneste skins, der er på banen, det er alle dem, der kan tage Frankenstein af helvede. Det er de eneste skins, der er på fucking banen. Det er ikke engang løgn. Har du lige set den? Kom nu og hjælp! Hvad fanden er det, du står og laver? Jeg står lige herovre. Nej. Jeg er i gang med at crash, og jeg gider ikke at dø, fordi hånden her har haft lidt liv. Du er en idiot, sgu da. Hold da kæft. Du stod stille og kiggede på mig, imens jeg døde. Det her er virkelig den eneste
Du står bare og kiggede på mig, mens jeg mistede knogler og ben, indtil jeg var et stykke kud tilbage med. Oh my god. Du er syg i hovedet, sgu det. Ej, hvis jo, der er en energy her. Den tager jeg. Wow, der er et jordbær, der løber rundt. Der er et jordbær. Jordbær. Det er sådan en lille... Okay, du skal ikke gå tæt på jordbæret. Jordbæret gør meget ondt. Holy shit. Fuck. Nej, hvor er du? Hun er den eneste tilbage. What, Tarantino? Der stod, jeg dræbte ham, jeg lyver ikke. Der stod, you killed, og så Lily. Hvordan fuck var hun sagde lige? Fucking Tato på. Nej, der stod, jeg dræbte ham. Der stod, you killed Lily. Fuck, du skinner ben jo. Skinner ben? Ja. Hvad er det? Det er ben. Alt hedder så langt. Jeg klammer. Det er det eneste 3 ting, der skader super meget i spillet. Det er ham der minemand, der kaster med 2, hvad er det? Bomber på samme tid. Han er low, han er fucking low. McDonald's! Hans navn er McDonald's. Ja, og hans navn var McDonald's. Har du set hans navn, McDonald's? Jeg død. Løb for livet, for du har det værste skin på i spillet. Så du skal meget løbe. Og hvorfor bruger du ikke din healing ability på mig? Hvad er det for noget dumt nu? Jamen, jeg var også lige ved det. Men så var det, at jeg Primo kom. Jeg sidder fast i en 100p. Ja, fandme. Jeg sidder fast i en 100p. Hvis han står lige her, der er der noget galt med spil. El Primo, fuck off. El Primo, fuck off. Hvis du dør nu til El Primo, så er du en taber. Så er du han har 4.000 HP. Og jeg skader fucking lidt. Han er så low. Dør El Primo. Hold da kæft, han har mange krystaller, sgu da. Oh yeah. Yellow banana cheese. Ja. Lige meget hvad har vi vundet, fordi jeg brugte min ability. Vand! Oh my god. Hvad er det overhovedet, du laver? Hvad er den ting, man får flest brutal på? Hold da. Du har bare taget fucking godt skin. Nå, den har jeg også fået. Den fik jeg for 30 år siden, tror jeg. Det værste med det er lort, jo. Det var det, jeg også fik bare til Frankenstein. Og så fik jeg den. Prøv at se her. Vil du se, hvad for en jeg fik? Prøv at se. Jeg fik, hvad er det? Jeg fik den her. Men jeg havde den allerede i forvejen. Jamen, jeg fik den. Det var bare rent spild, at jeg ville have åbnet den der Legendary, faktisk. Fordi jeg fik den der ekstra hjerte til ud af den. Så jeg skulle hellere have den. Super. Kom så, ready. Ja, rolig mand. Du var ikke engang ready før noget. Jeg gjorde som ham her, han kan stående. Når du købte den der switch. What the fuck? Jeg kan ikke. Hvad er det galt? Jeg kan ikke trykke på den. What the fuck? Prøv nu. Jeg må tage et andet skin på. Der er et andet skin på. Nå, nu har jeg jo trykt ready. What the fuck? What? Der stod ready, og så gik den mig fra.
Ej, bagefter skal vi da lave en Balloon Tower Defense 6 video. Skal vi ikke? Vi kan også bare lave det på den her video. Men okay. Nå, skal du have TNT til mig? Nej. Så skal jeg også have noget mælk med mig, det. Ja. Godt med lidt, så du skal til det. Wow. Er mig, hvor du vil, jeg skal stunne nogen. Skal jeg stunne ham? Skal vi stunne ham? Han er din... Samsk... Ja. Au! Det er en løgn i... No fucking way. Okay, jeg spiller på... Hvad går jeg nu til? Hold da ikke. Okay. Goodbye guys. Welcome to the next video in a second. Goodbye.